find some strange creature in your travels? Jamen, jeg vil gerne være en varulv, du. Rigtig gerne være en varulv. Nå, lad os finde ham der i Lund. I Lund. Han har sådan en smuk navn. Det er lidt. Jeg skal ikke til frem, nej. Skal ikke til. Wow. Oh, hey there. I killed a bear yesterday. Did you kill anything? Lykke. The latest recruit. Sorry. Is that right? What's on your mind? All right then. I'm still trying to figure out why Skjor let you in the first place. Sorry. Until next time. Erlund. Hvor er du henne? Det er mit farkes. Sådan en god røv, når du sover. When you get to be my age, you'll come to miss the smell of blood. Strange. Ja, sikkert. Der er ikke så mange rum tilbage. Hvor kan han gemme sig henne? Dammit. You still need to prove yourself, whelp. Aren't you already running a job for Vilkas? Come talk to Vilkas. Fucking hey. Now we're here. I've heard you may actually be stronger than you look. Perhaps we can hunt together someday. All right then. Hvor er det svin henne? Jeg har mit våben. I never thought they would actually. I can teach you a few things. Super. Kunne også lige gå i level på en meget, meget cheap måde. Der er ingenting. Better than fucking nothing. Vi kan lige slutte den her session af med at banke hende der, som troen er så kæmpe ind i The Banned Mare. Mæh, den er bare der. Lige efter jeg går i level. Men jeg er altså rimelig sikker på, om der Erlund er oppe ved det der blacksmith-område. Come to me with questions. I know our history almost as well as Vignar by now. Except cool. Nej, det var ikke en dør. Det var bare nede. Jeg ved fik lige, hvor han skulle være hen, men ja, han tog nok rundt et andet sted. Sorry. Lad os gå i level her. Godt være, jeg skulle. Jeg tror... måske... 200... med Magicka. Og 250-300 med Stamina. Så meget mere liv, selvfølgelig. Det tror jeg, der er slutmålet, måske. Eller måske 180 eller sådan noget Magicka. Det ved jeg sgu ikke. Fair nok, stamina. Men er der mere restoration, jeg lige skal overstå? Eller? Jeg ved bare ikke, om jeg gider at bruge to på den der. Nope, det gider jeg egentlig ikke. Den der er den vigtige, så bruger den der, og den der, ja. Jup, det er det her. Wait, what? Fair? You kidding me? You kidding me? Okay. Coolio. Fuck, stop. Awesome. Super. Vi kan lige slutte af med en god gammeldags bar fight. Kan det være, jeg kan google ham der Erlund til næste gang eller sådan noget, finde ud af, hvor fanden han bor, og hvor hans familie er, og om han har en hund. Fordi hvis han ikke giver mig det våben, som han skylder mig,
så kan jeg ikke, være til ansvar for mine handlinger. Det kan jeg virkelig ikke. Nej. Heldigvis kan jeg sige, at soundtracket til det her spil er meget bedre end Oblivion, men Oblivion, det var så også poop. Ja, helvedes, det var fuck, det var lort. Det var fandme godt, jeg havde Oblivion på PC, fordi så fandt jeg sådan nogle, ikke mods, men sådan nogle soundtrack collections, som gjorde spillet meget mere atmosfærisk og immersivt. Immersive, hvis I ikke ved, hvad fanden jeg snakker om. Jeg beskylder jer ikke. Og så puttede jeg selvfølgelig også noget Morrowind-musik ind i, ind i foldersne, hvor musikken til Oblivion skulle være. Think you can go blade to blade with me? You'd be dead in 6 seconds. And why not? 100 gold says I knock your hide. Just fists. No weapons, no magic. What? No crying. Let's go. Kun fists? Never should have come here. Oh. Okay. Somebody help. Ah. Is that it? That your best. Nå, okay. Fint nok. Så tager vi lige en bar fight. Ja, når de klapper det hele. Mm. Tag nu den. Man slår ikke på kvinder, men du bed fandme selv om det. God. Spotting machine. Dø. For helvede. Eller nej, vent ikke dø. Det her, det er en bar fight. Så lige ind i midten, og det er det publikum, vi lader. Kom så. Kom så. Skal I også være med, mig? Der er der med hjælpen. Du kan godt trænge til noget. Fucking. Og lige en venstre. Og en god højre. Får jeg lige en med guldringen også. Eller sølvringen, whatever. Så er der en. Now that's what I call a punch. You got me. Se. Den sad. Fight, fight. You're no liar. Best fight I've had in years. There you are. Ja, så let's bust til en anden gang, smukke. Ah, det føles godt. Føles rigtig godt. Jeg mener, jeg ikke glemt det eller andet. Hvad var det nu, jeg tænkte på? Jeg sad og snakkede om soundtracks, og Bolivian soundtrack var lort. Nej, det var... Kæft, den hygger sig med den her Onko Bongo-trum her. Og så er han åbenbart også tryllekunstner, for det var... Okay, det her, det er skræmmende. Jeg tror bare, jeg stopper her. Når vi vender tilbage næste gang, så skal vi endelig til Solitude. Og det kan være, at jeg lige finder ud af, hvor ham der er Erlend, han er henne. Og ja, ellers så fortsætter vi bare på vores fantastiske... Jeg ved, hvem du er! Ellers så fortsætter vi bare på vores fantastiske eventyr i Skyrim. Og I må hjertens gerne efterlade noget support til mig. Det betyder rigtig meget, det hjælper mig rigtig meget. Og hvis I ikke kunne lide den her serie, hvis I ikke rigtig bryder jer om spillet, eller ikke kunne lide min kommentar, så bare... Så behøver I ikke gøre noget, skal I bare lige stille lukke jeres vindue og lave noget, I synes, der er mere fornuftigt. Og husk også endelig, at jeg har en Facebook-side, og jeg har også begyndt at linke til min forumsring, hvor I kan... nu begynder jeg at miste dem. Hvor I kan stille mig dybe og metaforiske og filosofiske spørgsmål. Eller ikke bare stille mig nogle dumme, hurtige spørgsmål, som jeg kan svare på 5 minutter. Så det var det for den gang. Vi ses næste gang med mere Skyrim. Haha, fandt dig. Okay, giv mig det der. Got a lot of steel. Ja, giv mig et våben. Yes, lad. You've been raised into the companions, I hear. I can fashion whatever kind of weapon you want. Finest forge in Skyrim. Nice. Here before you. It's fair. A blade, it will be as sharp as Fralia's tongue. Ooh. Lad os tjekke det ud. Skal vi ikke lige hurtigt gøre det? Jeg tror nok, hvis det er. Fuck! Det stinker jo. Stinker.
Who says I have to? Skyforge Steel is my art and honor. The companions need the best, so they come to me. Okay. Kan jeg købe noget eller i det mindste? Fik det dårligt svært. Christ, mand. Det er ikke noget, der er bedre. Sådan noget pis. Så er der rimelig cool ud. Men det er selvfølgelig ikke light armor, så... Wolf armor, cool. Cool indeed. Wolf helmet. Jeg har fandme aldrig set før, dog. Nå, i det mindste kan jeg købe noget af det her shit. I'm good. Hvorfor ikke? Er de fucking hurtigt svært tilbage igen, men... Fuck af helvedes det. Går jeg her og har så høje forventninger og alt muligt, så skuffer du mig bare så groft på den måde der. Fandme for ringen. Fandme for ringen, hvis du spørger mig. Nå. Det var alt. Jeg gider ikke snakke med dig mere.